I sommer præsenterede Svendborg Kommune vinderprojektet i arkitektkonkurrencen Den Blå Kant, der skal skabe nye byrum og forbindelser på Svendborg Havn og samtidig klimasikre havnen og den omkringliggende by mod højvande og kraftig regn. Byrådet har på forhånd afsat 24 millioner kroner, der rækker til en del af projektet, og det er derfor planen, at projektet vil blive realiseret i takt med, at der findes yderligere finansiering. Og nu har politikerne i Teknik- og Erhvervsudvalget så lagt sig fast på første etape af projektet, der afgrænses til krydset ved ved og Jessens Mole samt Frederiksbro og den nordlige del af udrustningskargen på Frederiksø, hvor det er planen at etablere et havnebad. Hele havneområdet er udpeget som et centralt område for aktiviteter under landstævnet i 2021, hvor det er tanken, at havnen både kan bruges til streetaktiviteter, gymnastik og svømning, og det er derfor målet at prøve at få havnebadet klar til landstævnet. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo